godt, I kom til udsendelsen i dag. Du melder dig syg, før klokken er 7 i Lummers badekar. Sukken og knurrer, vingrede murer i årets badekar. Du tror du får fri, men du får dig jo bliv fra årets badekar. Der er ingen slinger, han giver dig en finger i årets badekar. Du sidder med en skalleplæt og siger, at du har alt til ret. Vi vil gerne have fri, men du er bare lige glad. Og ørerne de strider, og humøret ja det smitter. Du kender os fra blødning og meget mere, hvis du kunne få lov. For du melder dig syg, før klokken er 7 i årets badekar. Sukken og knurren, vingrede murer i årets badekar. Du tror du får fri, men du får Nairobi i årets badekar. Der er ingen slinger, han giver dig en finger i årets badekar. Telefonen ringer. Rigtig goddag. Og sikke en god morgen. Hvem har vi på linjen? Hvem første lytter? Eller jeg mener, hvem er den første melder succes? Hvad siger du? Hvad siger du? John Møller? En armeskage? Den arbejder ikke her. Op for hjernen. Ja, nu er det der. Sammen med igen. Er kameraet god? Ja, det er godt. Nå, det er dig, Sten. Godmorgen, godmorgen. Rigtig godmorgen. Hvad siger du? Om du har en arbejdsskab? Nej, Sten. Jeg ved godt, du ikke har sådan en. Hvad siger du? Hvor jeg ved det fra? Jamen, Sten, du er jo ikke ude at spille i går. Hvad siger du? Jeg skal lige strække benet lidt. Det kommer jo ikke ret meget. Ja, hvad siger du? Barns første sygedag. Ej, Sten. Ja, der er du galt på. Den tog vi jo fra det, den dag din søn han blev gift. Så ikke mere kammerat. Nå, du melder dig syg. Ja, det er sgu noget helt andet. Men nu skal du også snart til at passe på, at du ikke kommer op på 120 arbejdsdage. Men siger du, ja, jeg har sgu fundet ud af, at du er syg. Men nu skal du bare høre, du ved godt, alle dem derude, Willy Andersen og dem der tror og sætter bestemmer. Sygehusudvalget, eller hvad det her. Vi skal lave en test. Det er for at få sygdommen ned. Jeg kan vide, hvordan. Men nu skal du høre, du skal igennem en lille test. Jamen, det er vi altså nødt til. Vi skal have en lille test for at se, om du er ret nok til at være syg. Sten, nu skal du høre her. Det er meget svært. Det er jo et pædagogisk spørgsmål, vi skal stille om morgenen, når vi er syge. Ja, og så har jeg fundet et til dig. Ja, det er svært. Jeg tror mit barnbarn kan. Ja, prøv du nu. Ja, det er rigtigt. Ja. Sten, lad os nu sige, at du får en tur ned fra A6 til Højhuset. Hvad siger du? Jamen, Sten, jeg ved godt, det er langt, men det er jo noget, vi leger.
der med ro. Ja, så kører Viggo derop. Jeg ved godt, du er træt, så Viggo han kører der derop. Ja, men se, nu kommer så det svære. Når så har afleveret patienten på HOP, hvad vil du så gøre? Nå? Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ved du hvad, du er lige ved at vende her. Det er rigtigt, du skal ringe til vagtstuen. Men pas nu på. Nu kommer det. Det bliver meget svært, det kan jeg godt sige dig. Nu kommer det rigtig svært. Du må tænke på, du står oppe i højhuset. Hvor vil du ringe fra? Hvad siger du? Ja, men det ved du hvad, det er rigtigt det der. Du går ned på branchekontoret. Jamen, se, det er altså rigtigt, for man skal gå til den nærmeste telefon. Det er rigtigt. Hvad siger du? Hvad siger du? Nej, Sten, ved du hvad? Det vil jeg ikke høre det der. Nu skulle du altså tale pænt til dem ved telefonen. Ikke noget med at kalde dem hjernedøde. Det vil vi ikke høre noget om, vel? Hva? Ja, det er jo meget pænere. Ja, så kan vi godt fortsætte samtalen. Ja, hvad sagde så de hjerneblødninger til dig, de blødninger? Hvad sagde du der til dig? Nå, de sagde, at du skulle komme hjem. Jamen, det var da dejligt, hva'? Det var lige den nærmeste vej. Så må vi se, om du kan finde hjem. Må I så høre, Sten, hvor går dig og Karl fra branchekontoret for at gå op i vagtstuen? Ja, men jeg ved, at Karl sidder og venter på dig. Det gør han altid. Ja, jamen det er rigtigt. Du går over igennem B-kælder. Ja, du stopper op ved depotet. Jamen, jeg ved da godt, det hjælper depotet. Ja, I går der ind for at få en grøn sofa. Ja, det ved jeg godt. I har jo også gået langt over for branchekontoret. I må være meget træt. Hvad siger du? Ja, det er rigtigt. Du er med nu. Ja, så går I videre efter en 30-40 minutters pause. Ja, det er rigtigt. Hvad siger du? Hvad gør I? Ja, så går I til højre, når I går ud fra depotet. Og så lige ud. Nej, det siger du ikke da. Hold op, gik I lige ind i muren? Ja, man skulle jo have anvist, at der ikke var, den ikke gik lige ud der. Når nu du får snuden ind i muren, hvad gør vi så? Når du går til venstre. Ja, se, nu er der en lille fælde. Sten, hvorfor går du ikke ned til højre? Hvad siger du? Jamen det er rigtigt der, det ligger børneafdelingen. Jamen det er rigtigt. Og ved du hvad, det er rigtigt, de er for store til dig. Ja, men I valgte jo at gå opad til venstre, det er rigtigt. Ja, og hvad så? I går op til spejlet. Ja, det er godt, vi har sådan nogen, vi kan sætte håret. Ja, det er meget fint. Så drejer I til venstre ved spejlet. Nu kommer det meget svært. Det kan jeg godt sige dig. Det er meget svært, det. Nu er han rigtig på nu. Nu ved man får den syge af. Det er rigtigt. Når I drejer, ja, det er godt, I drejer til højre der. Ja, I går ikke hen ad klingerne, nej, I drejer. Ja, I drejer, og så går I langs asfalten, og så ned under. Ned forbi administrationsbygningen. Jamen, det er helt rigtigt. Ved du hvad? Det er lige før du rejer den syg af. Det kan jeg godt sige. Det er værst. Ja, hvad siger du? Jamen, det er rigtigt, I går forbi administrationsbygningen. Ja, jamen, pas nu på, for nu kommer nemlig det rigtig svære. Hvad siger du? Ja, I kommer op til krydset i det kælder. Jamen, det er rigtigt. Så er I spændt på. Vil I gå lige ud? Nå, det vil I ikke. I vil ikke gå længere opad. Nå, det vil I ikke. Når du drejer til venstre, jamen, det lyder da meget godt. Du har jo kun været der i 25 år. Nå, I drejer til venstre. Sten, sig mig lige en gang. Hvad er egentlig det, der siger dig, at du skal dreje til venstre der? Hvad? Jamen, det er da helt rigtigt.
Det går godt, det her, du. Jamen, det er da rigtigt. Du skal dreje der, hvor der står en mand på hjørnet. Men hvordan kan du vide det? Nå, jamen det er da rigtigt, jeg er en mand, han står i hvidt tøj. Jamen det er helt rigtigt det der. Ved du hvad, Sten? Det er meget godt klart. Du får den hjem til vagtskolen. Ja, det er meget klart. Altså, du er ikke alvorlig syg, det kan jeg godt sige. Men nu skal du høre her. Når du så har drejet der, ikke? Hvor går du så hen? Ja. Jamen det er rigtigt, du går op til dem med telefonen. Ja, det er dem, der passer dig hele dagen. Mens mor hun er på arbejde, ikke? Ja, det er rigtigt. Det er normalt svært at få passet nogen i dag, det er rigtigt. Men du har været heldig. Ja, men nu skal du høre her. Hvad siger du? Ja, jamen jeg ved sgu godt, det har været en lang samtale, ikke? Men det er jo påbudt ud fra mine Andersen af. Ja, men nu skal du høre her. Vi har lige sådan en lille... Ja, jeg ved godt, du er træt. Men nu skal du lige straks ud og ligge i sol. Nej, i sengen, vil jeg. Ja, jeg ved godt, du er træt. Men vi skal have det sidste spørgsmål. Ja, nu skal du høre her. Og du må ikke snyde. Fordi så ryger du ud. Det kan godt sige. Så kommer du op på de 20 afstand. Ja, nu skal du høre her. Vi skal se, hvem der er hurtigst. Dig eller mig. Jeg tæller til 3, ikke? Du er godt nok med, ikke? Hvor vi er. Ja. Jeg tæller til 3. Den, der ligger hurtigst på. Han er vundet, ikke? Ja. Ikke snyde. Vi starter, når jeg siger nu, ikke? Se. Nu. 1, 2. Hvad fanden? Skal vi ikke have overlægen ind og lige give ham en klapsalve? Fordi han har så mange problemer med portøren. Ja. Ja, jeg kan kun konkludere, at det er rart at vide, at det ikke kun er portør-souschefen, der har problemer med portørerne. Nå. Se, nu er det sådan, at vi skal holde en lille pause på 10 minutter. Fordi det er glohit herinde. Og vi har åbnet dørene, så man kan gå ud og få noget luft. Men kvarter i er det ikke helt 10 minutter, 7-8 minutter. Så starter vi igen med masser af musik, eller hvad vi nu vil kalde det. Så 7 minutters pause. Inside. Well, the back's on the side, go down.
synge en sang, der hedder Mine Venner. I G-dur. Vi siger altid i G-dur, og det gør vi, fordi der sidder altid nogle gamle portører, der er gamle 60'er-flipper, der sidder med en mundart i lommen, der godt vil være med. Så er det rart at vide, hvad dur man spiller i. Det er G-dur, og omkvædet går la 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 la. Ja, det er sagt specielt til de ansatte på GLC, fordi de har det svært ved i gang med la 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 la. Også dig, Frank! Frank kan også komme med la la la, han går allerede. Og anden linje la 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 la. Der er drenge i mit kvarter, der ser bedre ud end mig. Der er en, der spiller fløjte, og der er en, der hedder Kai. Vi har alle samme cykler, og de fleste spiller bold. Og stærke Niels går uden vand der på, når det er koldt. Du så med mine venner, det er de bedste, som jeg har. Og alle blik jeg kender, siger Elin og Jørgens far. Alle blik jeg kender, siger Elin og Jørgens far. La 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 la. La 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 la. Og Ulla kan gå baglæns, uden hænder på en snor. Hun er noget, hun vil vise os, når hun engang bliver stor. Der er ingen, der kan tælle Kurt, han har briller på. Og han er højre hånd far, der er tøjningen slår. Nej, du slår med mine venner, i huset, hvor jeg bor. Men bare ikke holde med, for hun kalder på sin mor. Men bare ikke holde med, for hun kalder på sin mor. La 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 Så det er sådan, at hr. Møllup, han skal være med i nogle revy lige her. Nu er der en af portøren, der rejser op. Det er ham, der plejer at give 500 kroner. Så jeg lover jer, at det er svært at være folkesanger på Kommunehospitalet. Nå, nu kommer der lige nogle kroner op i lommen. Det er dejligt. Det kan lade sig gøre. Ja, giv det også lidt. Giv det også lidt. Der er faktisk en kroner lige i øjeblikket. Der er en kroner lige i øjeblikket, for helvede! Vi er samtidig ret med, at der kommer lidt flere kroner i det kassen. Så hvis der er nogen, der ser tilbage, så godt, så kan vi bare komme herop. Her! Det var ikke op til mig. Altså,
måske lidt mere. Der kan I bare se, hvor svært det er at være folkesanger på kommunmusikalt. Jeg har afbrudt den ene gang efter den anden. Jeg vil nu gerne synge en selvbiografisk sang, som handler om det traume, det er at komme ud og synge et eller andet sted. Ligegyldigt hvor det er. Og man synes, man gør sit bedste. Og når man har gjort sit bedste, så kommer der altid en eller anden, der siger, hvornår kommer det her band, der skal spille i aften. Og det er et forfærdeligt traume. Eller også kommer der nogen, der siger, kan du ikke synge nogle sange af Bob Dylan, Blowing in the Window, House of the Rising Sun, og Kissing Out the Window, og hvad de hedder ude af sange. Så synger der også altid nogen, der kommer og siger, synger du ikke nogen sange af Thomas Helmig? Så siger jeg, det gør jeg ikke. For det første synger jeg ikke børnesange, for det andet så er jeg begyndt at sympatisere med Jehovas vidner. De står også altid lige udenfor og banker på. Så det er ikke altid. Men jeg vil gerne synge en sang, I kan være med på. Den handler lidt om, hvor stort et traume det er at være folkesanger i Storbritannien. Hvis I lytter til teksten, så får I muligvis en lille grin. Omkvædet går sådan her. La la la.